Brian Holm. Endnu en DM-titel til det kønne Quickstep. Hvad var det, der lykkedes så godt i dag? Nå, det lykkedes jo, at det planen havde de fleste jo gennemskuet med Mørke og Winter på spurten. Og så både Askren og Honoré, de kunne stikke af til sidst. Så det var fint, men selvfølgelig er vi også skuffet over, at Honoré ikke kommer på poset. At vi ikke tager den 2-3, så lidt mat ud af det bedre var der jo. Mener du det seriøst? Ja, der var lagt op til, at vi skulle være i 2-3, så der er nok lidt ballade nede fra bækken af, men det tager vi en stiv arm. De andre, Alaphilippe bliver 3'er, Jungens bliver 2'er, og Ballerini fik os også kvaret, så det var, så vi der klarede os bedst rent nationalt i dag. Jamen, det var vel også, fordi den bedste sportsdirektør var i Danmark? Ja, med alt ved det gamle, kan man sige. men hvis nu du ser tilbage på det her cykelløb, var I så bare de close i dag? Altså, det virker jo som om Trek og Mads P. her, de var lidt tidligt ude og brændte tændstikkerne af. Ja, altså efter cykelløbet, vi er alle sammen professorer, ikke? Det er meget, meget nemt at stå og spille klog bagefter. Ja. Planen var, at vi ville vente i dag, til der manglede et par omgange, og selvfølgelig så også. Vi vil se, hvordan løbet udvikler sig, om de sad med 8 minutter foran, skulle køre lidt før. Med 3 minutter, tænkte vi, der venter vi lidt. Og vi vidste jo, at accelerationen ville komme på et tidspunkt. Typisk 4-5 omgange, så kom det lidt før. Og så når den første selektion er kommet, så er det fornuftigt ud. Men jeg tror, det dummeste, man kan gøre, det er så også undervurdere de andre. Vi så Kron, han kørte altså stærkt nede i Valonien. Og ja, altså, Cole og Kvik, de havde en mand med konstanter hele tiden. Rival, jamen. De er der Bornholmerne, man tænker, tak skal du have et cykelhold, de også havde. Jeg ved ikke, hvor mange mand de havde i den første gruppe, så de var... Jeg synes, alle holdene var godt repræsenteret, og de var med til at skabe et rigtig godt cykelløb. Og jeg tror ikke, at nogen, der kan løfte et øjenbryn over, det var Askren, som der kørte. Han fik hul på bylden i dag, og det var meget godt med henblik på turen. Ja, du kunne se, at det var Kron og Askrens gravgørende. Var du 100% sikker på, at den tog Askren? Ej, jeg synes aldrig, man skal stå og være skråsikker på noget. Altså, der kan være punktering, der er styrt, spørger Martin Mortensen og Chris Anker. Dengang, ikke? Der var nok også mange, der havde løftet et øjenbryn der. Så det bedste er altid at køre alene hjem. En sommerspurt kan man altid tabe, ikke? Ja. Så man skal aldrig undervurdere sine konkurrenter, og jeg synes, det er godt cykeløb. Niveauet er så utroligt højt derhjemme, og Conti, Pro Conti-niveauet, det er der. De sad sgu med længere, end jeg havde regnet med. De gjorde det flot. Super. Tak for det.